Jeg skal holde ørerne igen. Jeg fik nogle sidste uge. Jeg skal have lige her. Jeg fik de her sidste gang. Ja, man skal tage. Hæ? Du skal have to i. Ja, en her og en her. Nå. Nå, vil du have, jeg skal have fire? To i. Hvad er klar til? Skal du have lyserød i? Du må selv vælge. Jeg holder. Så peger du bare på den, du gerne vil have. Det er dem, han har hun har fået. Jamen, lad du bare hende vælge. Man kan også få sommerfugle, kan jeg se. Og blomster. Jeg tager en kigger igen hver gang her. Du vil gerne have sådan et hjerte i også. Dem der. Ja. Jeg tror ikke, jeg har flere af dem. Ja. Bum! Det var det. Ej, hvor sejt! Og så får Thea ind i over i den anden side. Ja. Det skal du holde ja. Vent lige lidt. Jeg skal lige holde far i hånden. Ja. Eller mormor. Dig. Er du klar? Hvor er du sej, Thea. Sejt! Er det ligesom bare flug? Prøv at se. Omega. Sejt, skat. Er du klar, Vega? Mor. Ja. Jeg har fået der og der og der. Jeg ved ikke, ja, de to. Og nu er det nok mig, lige holder. Nej, jeg skal også have et her på et tidspunkt. Jeg vil gerne lige have et her. Så laver han lige. Så tegner han lige. Ej, det bliver så fint der. Glæder du dig, Vega? Så er vi færdige, så nu er vi simpelthen på vej med bil for, og så skal vi finde noget aftensmad. Ja, vi tager på restauranten, ikke? Jo, og glædelig Valentine's Day. Glædelig Valentine's Day. Og Vega, hun snupper et par øreringe en anden gang. Hun fortrød i farten, hun fik kun lavet en prik. Jeg tror, vi snakkede lidt for meget om det der. Og det bedste er det hele. Jeg fik så like og subscribe. Og jeg fik øreringen, så. Ja. Ja, der er ikke. Jeg har allerede øreringe i forvejen. Nej, hun tør ikke. Nej, jeg vil ikke have flere, for man skal heller ikke have flere, hvis ikke man vil. Vil I gerne få lige komme? Hvad? Hvor vil, I skal lige se, at du fik lavet en prik. Ja. Det var så meget øreringe, vi ikke fik. Men vi gør det bare en anden gang, ikke? Og så er det jo dig og mor, der går. Vi gør det, når du bliver 21. Skal vi sige farvel, så vi kan komme ud og finde noget at spise? Hej! Husk at like, subscribe! Og det er fedt! Han plejer at sige, at hvis du fanger på hånden, så streger han den godt. Tak! Kom an! Juhu! Det er søjsauce! Juhu! Åh, stedelys! Det er godt, du gør det med peber. Sejt, skat! Tror du far, han kan det? Jeg skal se, hvad Naja hun kan. Så kan du se, om du kan den. Hvad er det der? Nej, du skal jo holde den helt op på skulderen, din arm. Nej, jeg holder den op på skulderen. Ja, så skal du have den der ned i. Nej, det kan man ikke. Ja. Hvad er det, man skal? Det er det armhule med hånden. Ja, og så skal man... Ej, det er ikke. Og så skal man bare som... Nej, det kan jeg ikke. Nej. Jeg kan bare knække min ryg i seng, og jeg kan også noget her. Steffen? Jeg jonglerer den så her. Jonglerer du din arm? Og så gør jeg ikke det her. Steffen? Bare vil se noget. Ja. Bare starter med at gøre det her. Så gør jeg ikke det her. Ja. Kan du også? Nej. Kan din arm ikke nå hinanden? Kan jeg også det? Så har jeg jo gjort. Ja. Oh my god. Nej. Er I klar til at se det? Det er baby. Jeg kan få det her. Nej, Vega. Er I klar til at se det? Jeg kan få det her igennem hovedet. Okay. Shit, den her, der gør det der. Jeg forstår ikke, hvordan de gør det. Hvad laver du? Jeg ved det godt. Det er far, der kaster om håndtegnet. Hey, er I klar til at se det billede? Så er det hele, jeg kan. Jeg skal bare lige knække rygringen meget. Så, det er et stykke med glas, der er. Er I klar? Mor, far, Thea. Ja, hun er klar. Thea, far. Vi er klar. Det er på grund af, at jeg skal bare skrive lidt. Så er jeg starter med at gøre det. Det skal jeg spille her.
det er det i hvert fald. Jeg bare gør det her. Så laver vi ikke et grin med mig. Til at se her. Far, kan du gøre dig skille ad? Må jeg se? Se, kan du gøre dig skille ad? Nej, kan du? Vigga, kan du gøre dig skille ad? Kig på næsen! Vigga, kig på næsen! Må ikke møre det? I! Kan du bare ikke få jer en skat? Kan du ikke? Nej, det kan jeg også. Kan du godt sådan her? Ja. Det kan jeg. Det.